Hej og velkommen til Dansk Kryptonyt, kanalen hvor du får det seneste om krypto på dansk. Jeg hedder Jesper, og i dag er der ingen vej udenom at snakke om både krypto og klima, fordi jeg er blevet ambassadør for en blockchain, der netop har de to ting samlet. Og hvad vil det så sige at være ambassadør for en blockchain? I første omgang så skal jeg lige slå fast, det er ikke et lønnet job umiddelbart. Det vil sige, at jeg får altså ikke penge for at sidde og sige en masse positive ting om Energy Web Token, men det har jeg muligvis tænkt mig alligevel, fordi jeg har fået adgang til en masse viden og support, altså simpelthen for at få en masse viden indenbords, så jeg kan give den videre. Og så har jeg selvfølgelig købt en lille smule Energy Web Token for at prøve den af. Hvad sker der? Virker det? Hvordan ser det ud frem og tilbage? Og det har jeg altså tænkt mig at fortælle jer om i dag, og hvilke muligheder der ligger i for eksempel med staking også af den her token fremover. Men først og fremmest lad os lige dykke ned og så kigge på, hvordan markedet har det i dag. Og det er en småforkølet omgang, vi kigger på i dag. De allerfleste coins ligger i rødt inden for de sidste 24 timer, på trods af rimelig gode stigninger i løbet af ugen. Men nu går det altså lidt den anden vej. Det er kun Binance, der lige kniber sig udenom. Men det er sikkert fordi, der er rigtig meget trading frem og tilbage. Der er mange, der tager profit hjem, og ja, Binance er jo en trading-platform, så det nyder de godt af, og deres coins bliver brugt meget til at trade med. Så det er nok det, man kan regne med der. Og ellers så er det jo Bitcoin, der styrer slaget. Går Bitcoin ned, jamen så er det ligesom valutaen under alle de andre kryptovalutaer, jamen så ryger de med ned i faldet. Og det er det, vi ser i øjeblikket. Men den, vi skal snakke om, den ligger jo langt længere nede af listen. Faktisk skal vi helt ned på plads nummer 156 for at finde Energy Web Token. Og hvis det ikke var fordi, jeg havde gennem længere tid interesseret mig for klima og hvordan man nu skulle nedbringe CO2-udslippet for at undgå, at verden brænder fuldstændig sammen, jamen så tror jeg aldrig nogensinde, jeg havde fået øje på den her coin. Men nu har jeg altså kigget på den, og en af de ting, der er rigtig interessant ved den, det er, at Energy Web Chain, som er blockchainen, blot er en del af mange andre open source, decentraliserede enheder, som alle sammen har fokus på at gøre energinettet grønnere. Men til forskel fra rigtig mange andre blockchains, så er den her en proof of authority. Og det betyder, at de medlemmer, der er til at køre netværket, de skal alle sammen være valideret. Altså det vil sige, at de skal være godkendt. Og når de så er det, så kan de opstille en node og være med til at mine new blocks til systemet. Og alt i alt så skulle det give et rigtig energibesparende system, altså i forhold til sådan noget som Bitcoins Proof of Work. Og hvis man lige kigger på medlemmerne af den her validatorgruppe, jamen så kan vi se, at sådan nogen som Shell er indover, men også danske Vestas er åbenbart en af dem, der er validator på det her netværk. Og det er simpelthen en af betingelserne for overhovedet at komme med i det her netværk, det er, at man er en større energileverandør et eller andet sted i verden. Og de folk, som i sin tid etablerede den her organisation, det er Rocky Mountains Institute, som er en tænke- og gøre-tank. Altså, det er ikke nok bare at sige, at man laver grøn transformation. Man bliver nødt til at gå ind og skubbe på. Og den anden, det er Grid Singularity, som er en blockchain-udvikler. Og de to er så gået sammen og har fået en del investeringer med sig. Heriblandt et selskab, der hedder NV Energy, som er åbenbart ejet af Warren Buffett et eller andet sted. Men det interessante er også, hvilket hold der står bag, og det er en flok rutinerede folk. Blandt andet ham her, Walter Koch, som har en baggrund i bankverdenen og i mobiltelefoni, og han har en uddannelse i digital valuta, og så lige en masters oveni med computernetværk og telekommunikation. Den nuværende CEO, Jesse Morris, har en baggrund i elektricitetsbranchen, og så har han en uddannelse i noget klima bag sig. Så alt i alt så er det rimelig kompetente folk, der leder det, og der er også en hel række andre folk inde i systemet, som giver det en del troværdighed. Men det er også alle de partnerskaber, som Energy Web er ude i. Der er Hitachi, der er Google, der er Folkevogn, og det er alt sammen noget med, at CO2-udledningen skal reduceres i de her samarbejder. Det er det overliggende mål, altså når de går ind i det. Og så er der jo selvfølgelig The Crypto Climate Accord, som er en sammenslutning af blockchains, og de har alle sammen indvilliget i, at inden 2030, så skal de være CO2-neutrale. Og det kan nævnes i den forbindelse, at XRP var den første blockchain til at indgå samarbejde med Energy Web om at lave den første CO2-neutrale blockchain.
Det seneste skud på stammen for Energy Web er et samarbejde med Engie fra Afrika. De har haft samarbejde i lang tid, men nu begynder man at lave en crowdfunding, og det er simpelthen Energy Web Token, der skal være grundlaget for, at de her crowdfundings de kommer op og køre. I al sin enkelhed så går projektet ud på, at man som Energy Web Token holder, jamen så kan man stake sine tokens, og den staking den sker direkte ned i det projekt, man støtter, og der er så et direkte afkast på projektet fra det forbrug af el, som projektet laver. Det kan for eksempel være et solcelleanlæg i en afrikansk landsby, og så de brugere, der kobler sig på, betaler jo for den strøm, de bruger på forskellige måder, og det giver så et afkast tilbage til dem, der har investeret i det. Det vil sige, altså hvis vi har købt Energy Web Tokens, og så stakket dem deri, og det er altså ret særligt inden for staking, at det er real life utilities, man ligesom får sit afkast efter, og indtil videre så er det, man snakker om, det er et sted mellem 10 og 15%, altså i afkast fra de her real life projekter, hvor man staker sine tokens. Men det er ikke i gang endnu. Der er ret meget sikkerhed rundt omkring det, der bliver tjekket igennem. Og hvis man er en dygtig hacker eller programmør, eller hvad man nu lige er, så er der mulighed for en bounty hunt. Så hvis du kan hacke dig igennem sådan en smart contract på en eller anden måde, jamen altså, så er der en bounty, og jeg mener, den ligger omkring 1000 Energy Web Tokens for at netop hacke sig ind i en smart contract, altså på systemet. Det er muligt at få fat på Energy Web Tokens på enten Qcoin eller på Kraken, men man skal lige huske at få sine tokens over på en MetaMask. Der ligger også nogle manualer inde på deres hjemmeside om, hvordan man lige får oprettet en MetaMask wallet til Energy Web Token. Så alt i alt et projekt, jeg glæder mig rigtig meget til, fordi hvis jeg kan være med til at nedbringe CO2, sørge for, at der er nogen, der får elektricitet på områder, de aldrig har haft før, og hvis det så er muligt samtidig at tjene på staking eller noget i den retning, jamen så synes jeg bare, at det hele det går op i en højere enhed. Og hvis du synes, at det er sådan noget her, du gerne vil høre noget mere om, så giv endelig like-knappen et ordentligt gok oven i nøden. Og abonner knappen, hvis du ikke har trykket lidt på den før. Og så håber jeg da, at vi ses igen til næste gang Dansk Kryptonyt.